he's always on my mind. Jamen, mit navn er Irina. Jeg har været med i projektet her i 1,5 år, og har været med helt fra start, da vi åbnede her. Først med vores prøve i juni, og så da vi åbnede op her i august. Spildmad er absolut ikke skraldemad. Det er overskudsvarer fra supermarkedskæder. Gerne med tiden også nogle engrosfirmaer vil vi gerne have noget samarbejde med, hvor at de mængder af varer, som de ikke når at få solgt, inden de udløber på dato, at i stedet for at de smider dem til forbrændingen, at de så laver et samarbejde med os om, at vi overtager dem. For de fejler ingenting. Det handler simpelthen bare om, at de kan ikke nå at få dem afsat i butikkerne. Det her, det er lammepilotter, som vi har fået leveret fra Irma. Det er, da vi modtog dem, så var de 4 dage før mest holdbart til. Vi fryser dem ned, når vi får dem, og tager dem op og optøjer dem selvfølgelig under de regler, der skal optøjes under, og så kan vi sagtens bruge dem den samme dag, som de er optøjet. Jeg ved, at vores drømmemål, det er at nå op på, at 50% af vores menuer skal laves af det her overskud, for netop at forviske madspilden. Normalt, når du er en à la carte restaurant, så er det sådan nærmest fatal katastrofe, hvis man løber tør for triflier. Og det er det jo ikke her. Her er det omvendt. Her er det faktisk sådan en yes, vi fik udsolgt, hvilket betyder, at vi skal ikke smide noget ud. Hvad har vi her? Jamen, restauranten ligger i super skønne lokaler i huset i København, det gamle huset i Magstræde. Ikke lige til at se umiddelbart fra gaden, hvis ikke man ved det, men er helt klart at finde op på første sal. Og det har levet op til forventninger om at gå ud og spise på hvilket som helst andet sted? Ja, så absolut. Det er virkelig godt. Det smager skønt.